Jeg har primært så pisse optaget mig selv, men det er fantastisk. Tænk så at få lov til at bare være i den. Din søn kommer i dag. Nå, eller? Du har ikke glemt det, vel? Jo, jeg har glemt det et kort øjeblik, men jeg har ikke glemt det. Jeg står lige her. Du bliver din mor. Han ligner dig. Det synes jeg slet ikke, han gør. Hvad er det? Ikke noget, jeg har sagt. Du stiger. Jeg stiger ikke. Du stiger helt vildt. Det er pisse uhyggeligt. Jeg har bare den her følelse, han sniger sig ind på mig. Der er noget, han vil gerne have noget. Jeg hader, når du skal rundt. Jeg svarer, at jeg vil stille min sjæl. Nå, har du gjort det? Du kan da ikke komme rendende her. Og så sige til mig, at du vil stille fra mig. Det sa han da heller ikke. Ja, det gjorde han da. Nej. Ja, det gjorde det da. Gjorde du ikke? Jo, det gjorde det. Det hedder med, at jeg provokerer det der. Ja. Hvis han er dygtig, så er det fra dig. Slap af mig. Hvem fanden skal jeg kunne slappe af, når han kommer her 1, 2, 3? Så er han stor kunstner. Hvorfor skred du? Fordi jeg kædede mig. Du kædede dig? Ja, så nu husker jeg. Og så skred du? Mm. Elskede han min mor? Ja, det tror jeg, han gjorde. Det var hende, jeg tegnede igen og igen og igen. Hun er død. Hvad sagde han? Det eneste, du har interesse i, det er at finde ud af, hvad kan jeg bruge det her til? Kræft, det må provokere. Simon, det er dig. Jeg er som bag og ved en eller anden åndssvagt tegn. Det er dig, er din søn. Kræft, det er dårlig udbrag. Hvad er du egentlig ven? Du er min far. Far! Det er koldt. Det er noget lort. Ja, det er det.